Fortsat Darami. Til Carlo Holse på tværs til Darami, og så får han scoret i sin debut. Det er dejligt at være den yngste målscorer at have den rekord. Jeg synes, det var rigtig fedt. Det var dejligt at se fansene komme og bakke om os. Og jeg synes, det var rigtig fedt at spille med drengene. Der er en kæmpe straf. Der er en kæmpe straf. Det er meget dejligt at rykke op til de store drenge. Jeg følte nummer 11. Det er selvfølgelig en stor ære. Det er meget smart. Der er det. Efter i dag kan landstræner i hvert fald roligt kigge i din retning, når de skal udtage deres tro. Tusind tak. Du har nu på noget af videre, du har på et dansk statsborgerskab. Du fylder 18 år. Nu har du lavet en ny kontrakt med FCK. Hvordan synes du, det går? Jeg synes, jeg starter godt ud i nye år. Den der. Wow. Det er lækkerier. Darami vender rundt, og så scorer han. Glimrende lavet af Darami. Det er ham, de skal vende sig til. Darami, Darami her i et gennembrud. Darami, det er glimrende ind og godt. Det er nu, man får, når man får debut. Den skal hjem og passes på. Det er sgu fantastisk allerede. Den her alder har fået nogle sange. Det er sgu dejligt. Og Kavfald. Falk. Det er Darami. Har fortsat sit løb ind i strafboldfeltet. Og 2-1 til FC København. Det er et fantastisk mål af Robin Darami.